hjælp til. Du skal ikke filme mig. Så kan jeg sang. Så kan jeg sang. Prøv at se, hvor god far. Prøv at se, hvor god far han er. Pas nu på Bastian og blomsten. Ja. Det er jo synes jeg godt hjemme på. Det er jo godt. Har du fundet mig nu? Ja. Eller jeg sagde, nej, du skal ikke ligge der. Du skal ikke ligge der. Du skal op og sove. Du skal op og sove. Kom så. Jeg skal også have noget gode franskbrød. Du skal ikke have noget franskbrød nu. Du skal bare i seng. Nej, jeg skal have gode franskbrød. Du skal bare i seng. Nej, jeg har selv betalt mange penge. Ja, du har så også ligesom voldbollet det der franskbrød, så... Fantastisk. Ja, det er flot. Carlsen tager så lige tøj af at gå i seng. Ja. Altså klokken er 4:30, søde mand. Og lad være med at spise hundenes mad, okay? Hvad laver du nu? Det er ordentligt. Nej. Jo. Altså Carlsen, kom nu i seng. Jeg skal snart op igen. Jamen, jeg skal lige være selv nu. Hey. Det er sgu da min. Ja. Det er det der også. Nej, det går nok. Ligger der ikke også inde ved din højre fod? Nej, jeg har taget. Tror du. Den du træder på nu. Er det ikke også noget en møntpenge? Nej, det var det ikke. Skal jeg have noget god franskbrød? Nej, du skal op og sove. Nej, jeg skal have god franskbrød. Du skal op og sove. Du skal ikke. Du skal op og sove. Ved du hvad, Carlsen? Ja. Jeg har resten lavet en aftale på dine vegne på lørdag. Nej, det er først på lørdag. Ja. Jeg har nej. Jo, jeg har fredag i morgen. Nej, du har fredag nu, ikke? Jo, i morgen. Hey, jeg står her. Ja. En franskbrød. Nej, hvor vil du franskbrød? Carlsen, vil du godt gå i seng? Nej, jeg skal have franskbrød. Vil du godt gå i seng? Nej. Du vil have noget hundemad, det er klar. Ja, jeg gør lige noget hundemad. Det er kattemad. Jeg har lavet toast tidligere. Ja, det siger du ikke, det har jeg også fundet ud af. Lad nu bare toastmaskinen være. Ja, det var så lige mig, du var ved at ramme der. Hvor blev franskbrød af? Pus. Hvor blev franskbrød af? Det er gået. Nej. Det ligger ude i bilen. Nej, det ligger ikke ud. Det var så rigtig godt, dejligt blødt franskbrød. Det er blødt, der er ikke noget tilbage, efter du har voldbollet det. Jeg skulle have franskbrød. De ligger ikke ude i bilen, Carlsen. Hvor ligger det så henne? Ligger i køkkenet. Hvad? Ligger i køkkenet. Hvad fanden er det? Ja, den klæder dig.
franskbrød ligger derinde. Nu skal du ikke trykke mere på det. Nej, det gider jeg så ligesom ikke rigtig spise, vel? Det er jo stadig franskbrød. Bryst. Sluk kamera. Jamen, du er dum og tarvelig nu. Hvorfor er det? Fordi jeg kommer her helt forsvarsløs og bare vil kramme. Forsvarsløs mig i øret. Nu er du heldig, der ikke er med batteri. Nej, det var godt. Yes. Au. Hvad laver du nu? Tror ikke bare, du skal i seng? Jo, men jeg skal have god franskbrød først. Dejligt varmt. Jeg kan godt mærke. For helvede. Hvorfor skulle du bruge Rådhuspladsen for at komme ind i bilen? Ja, det vil jeg. Hvad laver du? Jeg er så på. Hey. Kan du så gøre? Nej, jeg skal have god franskbrød. Du kan ikke bare sige, at du bliver liggende der? Nej, det er franskbrød. Svip. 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 Svip her franskbrød. Ej, jeg skal have franskbrød. Bukser. Hvad tid er det, du tager Mille med på rideskolen? Jeg kører herfra senest 8:15. Nej, det er dejligt. Ej, men der var noget. Hold da op, du var tidligt. Jeg ved da godt, at du gerne vil af med os. Skal vi se. Nej, jeg skal faktisk på. Var det ingen idé at stære for den anden ende af? Jo, en rigtig god idé. Hey, husk du også spille Nej, tak. Hvorfor går du ikke bare op i seng? Du sover og sover. Jamen, så godt franskbrød. Op. Bagermesteren, jeg synes jo, det var evigt sjovt at se mig stå der. Beruset.
Det var ikke det der i køleskabet. Jo, men marmelade. Den står også i køleskabet. Nå. Så luk du bare skabet. Ja. Du kan sagtens være kæpper, bare fordi du står og filmer. Mm. Husk nu, du skælder mig ud over, at man ikke må have køleskabet åbent så længe. Og så Husk at lukke køleskabet. ja. Vil du være pus? Nej. Jeg synes, det er tavlet, du står og filmer. Hvorfor synes du det? Og franskbrød her godt franskbrød. Derfor synes du stadigvæk. Synes du stadigvæk, det er tavlet, du står og filmer? Er du godt klar over, på nuværende tidspunkt har du været... hvad skal vi sige? Ja, for du prøvede på at tage dit tøj af, til nu er der gået 12 minutter. 10 minutter fra jeg kom hjem, til jeg fik lyst til at smage franskbrødsmad. Ja, jeg tror så ikke, de skulle regne med. Jo. Ja. Skal du ikke bruge alt smøret, vel? Ja, der er en hel pakke nu. Går du op i sengen? Nej, jeg skal faktisk ikke på. Men nu er jeg klar til bus. Jo, slet ikke.